aja tuh. Alibay. Er du på? Ja, ja. Meget på, ja. Og piger? Hey, hey. Så længe jeg kan sige noget. Status, Pia? Ej, benene er lidt stramme. Du kører også en hård tid. Ja. Peter, han er lige bag dig. Nå, det er han, Peter. Det kører hårdt. Du starter vand. Hvor meget, Thomas? Du starter vand. Hvor meget vil du løbe? Så er løbet 3. Jeg tror sgu, vi kommer til fjernsynet. Blevet buret inden. Ja.
jeg er meget presset. Lige nu er det meget irriterende, at vi filmer. Danses. Så har de altså ikke engang kun været ude i cirka 50 minutter nu, de sidste vi sendte sted. Ja, og derfor kan vi også sige, at vi med ret stor sandsynlighed ved, at der er løbere på vej mod mål i hvert fald en time nu, sådan løst beregnet. Nej, se, der var lige et par børn, der fandt ud af, at nu er far i gang med at give high fives, så der var lige lidt mere energi. Og så er det Jonas Andersen. Ved godt, at jeg har sagt det. Så er det alt, vi er. Jeg gjorde det, Fredrik. You did it! Vi gjorde det! Vi gjorde det fandme! Yes! Skal vi lige finde Peter? Thank you! Vi viste dem.
Gjorde vi det? Ja! Yeah. Oh, skal lige... Der er den! Vi gjorde det! Og nu, yeah. Vi også, og nu har vi også fundet Peter. Hvordan kan du se det? Jamen, det kan jeg se, fordi jeg står på siden af dig. Nå, jamen, hvordan kan du se...